Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi skal snakke lidt om vores hund Fie. Noget, der er synd og sødt og det, hun føler. Sørgeligt. Ja, det hun føler. Ja, så ja. Det var så... Ja. Og alt det, hun kan lide, og alt det. Ja. Det var så det, jeg vil fortælle. Så vi synes, jeg kan til at fortælle noget. Vi går bare i gang med det samme. Nå, det jeg synes, der er lidt synd for Fie, det er, når hun slår sig. Og så tænker hun nok ind i kroppen, og hvis hun savner sin mor. Ja, for hun har ikke nogen mor lige nu. Nej. Og det er da rigtig synd for hende. Det jeg føler ved Fie, når folk de snyder hende, så kan hun ikke, så er det jo synd for. Du skal nå. Når man viser mad til hende, når man ikke må få det alligevel. Ja, det er det jeg synes. Du må gerne lige løfte den sådan op. Ja. Nej. Nå. Fie! Det jeg føler. Okay, hvad var det næste? Det var, hvad det hun godt kan lide. Ja, det er det, hun godt kan lide. Det, jeg føler, hvad Fie kan lide. Det er, jeg tror, at hun godt kan lide at være i haven og lege. Så er din tur. Jeg føler, at Fie godt kan lide at spise mad og det hele, for hun spiser altid bare løs. Okay. Hvad var det næste? Det var noget, der var sørgeligt. Det var det, vi havde før. Nej, det var, hvordan man havde det der ikke. Ja, det er, hvordan man har det inde i kroppen. Jeg tror faktisk, nogle gange så har Fie det ikke så godt. Hvorfor tror du det, søde? Fordi nogle gange så kommer hun til at gø meget, selvom der ikke er nogen. Ja, og så kan vi ikke godt finde ud af at skælde hende ud. Ja, det er din. Nu føler jeg også, det er de Fies krop, at når det er Fie, hun så meget gør, så må det jo gå ondt i et hals hernede. At du skal gø så højt. Hvad var det næste så? Venskaber. Nej. Men nu snakker vi heller ikke noget om det. Vi deler det. God idé. Det ligger Hej hej. Det her det er allerede noget, der ligger.